Hej hej, ja ja, Benny One, så er det anden søndag advent, og vi skal lige have faldet af den her. Vi skal ud med gaver. Start her. Ding. Jeg tror, det er noget chokolade. Jeg tror faktisk, det var en... Det er sådan de små plader af Marabu. Men... Ja, det er nu også det. Oj, der var man lige god der, hva'? Oj. Hvad er der for noget? Nougat. Nougat. Ikke nu, men nougat. Og så sidder gaven fast. Kan vi på den næste pakke? Merry Xmas. Christmas, tror jeg også. Har vi her. Åh, det bedste i hele vores liv. Sokker, yes. Jeg mangler faktisk sokker, så det er meget godt. Nogle jule... Jeg ved ikke, om det er julesokker. Julesokker. Ikke julesokker. Blandet. Jule. Påskesokker. Det er lige faktisk en guldrod. Sådan lidt, ikke? Hvis man gør sådan der, så er det... Ja, så er det en guldrod. Og... Det er sokker. Det er faktisk X-farver, kan I se det? Så står bare S i stedet for. Det skulle bare være G. Og... Så er den sidste pakke. Som er fra min egen moder. Den er lidt større, men ikke så tung. Og det er smule blød. Jeg ved det ikke. We will soon find out. Den er sådan en ekstra fold ud over. Fold. Den er ikke så fold. Det skal bare blåse om. Det sidder sgu godt fast. Sådan der. Hold da kæft, mand. Der var sådan noget... Det skulle ikke. Der var lige et par Adidas tøfler der til sommer. Jeg tror sgu, de er lidt for store. Hvad størrelse er det her? Det er størrelse 13. What? Der står størrelse 13. Det kan man så overhovedet ikke se. Men der står 13. Lad os lige prøve at se her. Og den passer. Kan vi lige få min fod herop? Den er lidt for stor. Lille smule. Vil jeg sige. Bare en lille. Og så kan jeg vokse i dem, ikke? Det var altså godt. Det var mine andres pakker. Hvad fik du? Skriv det i comments. Jeg er Benny One. Vi ses meget snart. Hej.